mit navn er Claus, og denne her teknikfilm den skal ses som et tillæg til vores teknikseddel, som du kan finde på kviktrafik.dk. Både på vores teknikseddel og i denne her film, der går vi alt igennem, som du skal kunne til din køreprøve. Du skal blandt andet kunne aflæse de instrumenter, der er, det vil sige, hvor stærkt vi kører vores speedometer, hvor meget brændstof der er, hvor varm motoren er, omdrejningstæller. Så skal du også kunne betjene en hel masse. Det er vores blinkkontakt, vores havariblink, vinduesvisker, og så er der en hel masse, vi skal kontrollere. Men hvis vi er derude foran med vores motor og kigger den igennem, hernede i døråbningen, der er et håndtag, vi kan rykke, og så får vi åbnet vores motor. Ude foran med motorhjelmen putter vi fingrene herind. Der sidder lige en sikkerhedslås, som vi lige vipper op i, så kan vi få vores motorhjelm op. Motoren skal være pæn og ren, ingen oliespild. Hvis vi kigger på låget her, så kan vi se, at der er en lille oliekande. Det er her, vi fylder olie på. Olien tjekker vi inde i bilen, det kommer vi til senere. Den med det blå låg med et lille termometer på er vores kølervæske. Kølervæskestanden mellem minimum og maksimum. Så har vi en beholder med et lille grå låg. Der er et lille rat på toppen her. Det er servovæske. Servovæskestanden skal være mellem minimum og maksimum. Og der skruer vi simpelthen låget af og tjekker, om der er nok servovæske på her. Den med det blå låg heroppe, der er det ligesom om vi har et vindue aftegnet, har nogle vinduesvisker, det er sprinklervæske, nok til en køretur. Og den sidste væske vi har, et lille hjul i midten, det er vores bremsevæske. Der skal være mellem minimum og maksimum også. Vi kan se på vores bil her, at det er et tokreds bremsesystem ved at der er 2 udgange fra hovedcylinderen. Nu når vi har motorrummet åbent, så ude foran, her hvor den er lidt hård, der kan vi tjekke vores støddæmper ved at lige give en kraftig påvirkning, og så skal bilen falde til ro med det samme. Om bagved, der er det bare åbent bagagerummet, og så trykker man ned, ligesom her. Når vi kigger på vores dæk her, så skal der være 4 af samme type hele vejen rundt. Dækkene skal være pumpet op efter fabrikantens forskrifter, og det kigger vi simpelthen i vores manual, hvor meget luft der skal være i. Så må de ikke være mørnet og rødden. Dæk, fælge og hjullejer skal være ubeskadiget. Der skal også være et mønster i. Der finder vi simpelthen ude på siden, hvor der står TWI. Så følger vi op i hovedmønstret. Heroppe der sidder en dup. Den er lige præcis 1,6 mm høj. Det er vores slidindikator, og der tjekker vi dækmønstret. Når vi kigger på vores lygter, så alle de lygter vi har, de skal være hele og rene. Vi skal have 2 positionslys, 2 nærlys og 2 fjernlys. Positionslysene, de skal kunne ses på minimum 300 meter, og de må ikke blænde. Så har vi vores nærlys, det skal kunne oplyse vejen 30 meter foran bilen, og så skal det have et fald på 1%. Så har vi vores fjernlys, og fjernlyset skal oplyse 100 meter foran bilen. Vores blinklys, der har vi 6 styk, så 2 foran, 2 om bagved, og så er der 1 på hver side. De blinker gul lys, de skal blinke 60-120 gange i minuttet, og så skal de kunne ses i kraftig sollys. Heromme bagpå, der har vi også nogle lygter. Hvis vi starter med vores nummerplade, så skal der minimum være 2 nummerpladelygter, sådan at man kan læse nummerpladen i mørke. Så har vi vores baglygter. Det skal være sådan, at de kan ses tydeligt på minimum 300 meter. Vores bremselys skal være væsentligt kraftigere, og der har vi 3 styk. Der er altså den i midten af ruden. Nu vi er heromme, så vores udstødningssystem, det skal sidde fast, må ikke udvikle unødig røg og støj. For at tjekke, om nærlyset falder 1 cm per meter, går man ind foran lygten, lige der hvor overkejlen af lyskejlen rammer, sætter man en finger, så går man 1 meter tilbage, og så skal det være falde 1 centimeter. Kigger vi på vores bremsepedal, som vi har hernede, så pedalens belægning, den skal være ru eller riflet. Den må ikke kunne give sig fra side til side, altså der må ikke være noget sideslør i, og så skal der være 1 cm frigang. Når vi træder på vores brems og træder hårdt, så må den ikke synke ved vedvarende tryk. I vores bil der har vi også en vakuumforstærker, som hjælper os med at bremse. Den tjekker vi ved, at vi træder en 3-4-5 gange på bremsen. Når pedalen bliver hård, holder vi den nedtrådt, træder vores kobling ned, starter vores bil, og så skal pedalen synke et lille stykke. Det er et tegn på, at vores vakuumforstærker virker. Hvis vi kigger herinde i bilen, så kan vi se, at der er en masse forskellige kontakter og instrumenter. Herovre på venstre side, der har vi vores lyskontakt. Hvis vi drejer den over
en gang mod højre, så kommer vi over på auto, så klarer den selv alt med lys. Vi kan også vælge at dreje en gang mere, så er det positionslys, eller en gang mere, så er det nærlys. Og fjernlyset sidder så i blinkerkontakten her. Vi har også nogle instrumenter herinde, der fortæller, hvor varm motoren er, hvor mange omdrejninger motoren kører med, hvor stærkt vi kører, og hvor meget brændstof der er på. Så har vi også nogle advarselslamper, der lyser, der fortæller, at vores parkeringsbremse er trukket. Den sidder her i midten af bilen og er elektronisk. Vi har en indikator for, at vi ikke har sele på, og den gule lampe fortæller, at der er en motorfejl. I øjeblikket så er det fordi bilen ikke er startet. Vi har vores blinker her på venstre side, og over på højre side, der har vi vores viskerarm. I midten her, der har vi vores havariblink. Hvis vi trykker på den, så kan vi få gang i havariblinket. Vi har alt, der har med luft at gøre hernede. Denne her sætter noget luft på foran, så vi får afdykket ruderne. Og så har vi vores elbagrude, og på hjulet i midten vælger vi simpelthen temperaturen herinde. Og ellers kan vi få det rundt omkring i bilen, og vi har også lidt sædevarme. For at tjekke, hvor meget olie der er på bilen, vælger vi menuen Car. Så har vi vores hjul her i midten, som vi kan trykke på. Og når vi trykker OK i midten, kommer vi ind i displayet, der viser, hvor meget olie der er på. Hvis vi kigger på vores styretøj her, så styretøjet det skal virke let, sikkert og hurtigt. Der må ikke være noget slør i. Slør, det tjekker vi simpelthen ved at have motoren startet, som nu tager vi vores ret, vipper lige så stille fra side til side, mens vi kigger ned på forhjulene, og de skal så bevæge sig. Over på højre side, der kan vi jo ikke rigtig kigge over, så der må vi lige have en til at hjælpe os og se, om højre forhjul bevæger sig. Til sidst, så skal vi også kunne indstille vores P-skive korrekt. Der tager vi simpelthen bare ved i pilen, drejer til det klokkeslæt, vi nu kommer på. Alt det her, vi har været igennem nu her, det er noget, du skal kunne til din køreprøve ved at fortælle det og vise det. Så kig godt på denne her film, og selvfølgelig læs vores teknikseddel. Held og lykke til køreprøven.